Den næste. Ja, den Og vi er fan af Maria. Hvor er du dygtig. Det er du god til det der, hva'? Du blev bedre, end de gjorde du. Jo, jeg synes første gang, jeg så dig ride på Valdemar Silkeborg. Jeg tror også, det blev lige så væk klasse. Jeg tror, det var også fra hjemme. Jeg havde kun 0 i siden. Når der var sådan noget, så jeg kom videre. Så havde jeg kun 0 i omspring. Nå. Kunne du ikke få ned i gangen? Han bliver pisse. Skal jeg hjælpe dig? Hvor lang tid havde vi? Cecilie, er I gået i træning til næste onsdag? Nej. Niklas sprang 51 i går, og jeg har video af det. Ja, jeg gjorde det ikke. Hvad for noget? Han tog hånden på. Han ligger altid hånden sådan der. Jeg har mange videoer af ham. Må jeg se video? Er det en med dig? Hvorfor var det med dig? Han har været sammen med godt. Nummer 4 har Maria for 1 Jeg hader ham. Skal vi lige sætte lidt op i en påvarmning, eller hvad? Nej. Ikke nu. Skal vi passe på benene, eller hvad? Ja, tak. Folk gerne vil ære, må jeg holde på klokket, og meget gerne kan. Hej Maja. Det ser sjovt ud. Godt Maria. Det var da flot.